Hej og velkommen tilbage til dagens pengetips. I dag der skal vi se, hvordan du tjener penge på YouTube. Efter du har set den her video, der vil du vide alt det, du skal bruge for at kunne komme i gang med at tjene penge på YouTube. Du vil også få en masse tips og tricks til, hvordan du kan optimere din indtjening og høre præcis, hvor meget at jeg har tjent på YouTube. Der er rigtig mange forskellige måder, man kan tjene penge på her på YouTube. I dag der fokuserer jeg på den primære og tit den første måde, men ikke nødvendigvis den største indtægtskilde for folk her på YouTube. Det er penge fra Google AdSense, som er de reklamer, der bliver vist på ens videoer. Hvis du gerne vil vide mere om de andre muligheder for indtjening, så kan du se den video, jeg har lavet med 8 tips til passiv indtægtskilder. Og skriv også meget gerne en kommentar, hvis der er en specifik indtægtskilde, du godt kunne tænke dig at lave en dybdegående video omkring. Men hvad kræver det egentlig for at kunne tjene penge på YouTube? Det her kræver det for at tjene penge på YouTube. Du skal selvfølgelig have en computer, en internetforbindelse og et kamera, så du kan uploade dine videoer til din YouTube-kanal. Derudover skal du have mindst 1.000 abonnementer på din YouTube-kanal, og du skal have mindst 4.000 timers videoafspilning inden for det seneste år. Derudover skal du mindst være 18 år gammel eller have dine forældres samtykke, og du skal sørge for at overholde YouTubes retningslinjer. Du kan altså ikke tjene penge på YouTube lige fra starten af. Og jeg vil også sige for det første, du skal ikke lave YouTube for pengenes skyld. Du skal gøre det, fordi du virkelig elsker det. Det har taget mig rigtig, rigtig mange år at kunne komme til et punkt, hvor jeg kan tjene penge på YouTube. Jeg startede nemlig min kanal tilbage i 2011, og det var først her i år, at jeg kunne begynde at tjene penge på YouTube. Jeg lavede min første video omkring aktier og investeringer i december, og siden midten af marts har jeg konsistent lavet 2-3 videoer om ugen. Det var dog først den 25. april, at jeg endelig havde nået både 1.000 subscribers og 4.000 timers afspilninger. Har du startet? I starten har jeg set, hvor mange timers visninger jeg fik i går. Jeg fik kun 87 i går, så jeg tror ikke, jeg er okay nu. Jo. Se. Den er gået ind i noget helt andet. Hvad? En point. Jeg har slet ikke søgt. Det var mærkeligt. Jeg troede, jeg ville komme ind og kunne sådan se, at den var sådan gået i, jeg havde nået det, men det er som om man selv har søgt. Okay, så et tip, det er åbenbart, at hvis man har allerede reviewed terms, og man har oprettet en Google AdSense, så gør den det åbenbart automatisk, så snart man når målet. Så lørdag den 25. april, der blev det reviewet, som er så lang tid det tager. Jeg har hørt alt lige fra, nogle siger, det kun tager på timer, og nogle har sagt, det kan tage op til en måned. Passiv indtægtskilde, nummer 1. Heldigvis der havde jeg allerede oprettet min Google AdSense konto. Det vil sige, at lige så snart jeg nåede tærsklerne, så havde Google automatisk sendt min ansøgning afsted. Det vil sige, at jeg behøvede ikke vente på at se, at Analytics opdateret, og derefter gå ind og oprette min AdSense og søge om det selv. Fordi jeg havde en AdSense, så blev den automatisk sendt afsted. Og det har måske gjort, at jeg har fået 1-2 dage ekstra, hvor jeg kunne have reklamer på videoerne. Der gik cirka 4-5 dage, før at jeg blev godkendt som YouTube-partner. Det er Jonas Højmark-videoen, men jeg er på YouTube. Jeg tror, jeg er blevet godkendt. Jeg har sådan haft nogle tanker for nylig, sådan om jeg ikke ville blive godkendt eller sådan noget, der var noget galt. Yes. Tjene penge på din YouTube-kanal. Se alle mulighederne for at tjene penge. Videoannoncering. Supers. Ja. Så. Endelig. Jeg blev det den 29. april. Nu. Det er tjene penge på YouTube. Det var super, super spændende, da jeg skulle finde ud af, hvor meget jeg faktisk kunne tjene på YouTube, og især hvad min CPM var. Okay. Jeg lørdag sådan havde både 1.000 subscribers og 4.000 timers visninger, så jeg kunne søge om at blive YouTube-partner. Det blev altså onsdag, så det tog 4-5 dage at blive godkendt, men i går var jeg så inde og sætte reklamer på alle mine videoer. Og nu er der gået en dag, og det vil sige, at jeg kan gå ind og se, hvor mange penge jeg tjente i går, som var min første officielle dag som YouTuber, kan man sige, hvor jeg faktisk tjente penge på mine YouTube-videoer. Derfor var jeg rigtig, rigtig spændt, da jeg skulle tjekke den første dag, hvor meget jeg havde tjent som YouTube-partner. Så lad os prøve at gå ind her i YouTube Studio og se, hvor mange penge jeg har tjent. Og jeg kan lige sige først, at jeg havde gættet på, at jeg ville tjene 127 kroner på den første dag. Dog fik jeg lidt en overraskelse. Så nu prøver jeg at gå ind i Analytics og se, hvor tæt... Okay. Okay. Så umiddelbart ser det ud til at tjene 2 kroner og 96 øre. Så næsten 3 kroner den første dag. En lille smule ved siden af de 170 kroner, som jeg selv havde gættet på. Kan vi prøve at gå ind og se her.
Hvad står der her? Altså, der står, at min CPM er 179 kroner, hvilket er ret højt, altså rigtig højt, at hvis jeg får 179 kroner per 1000 visninger, men der står altså også her, at jeg kun har fået 30 afspilninger. Og det tager 29. april kl. 9. Nå, 29. april kl. 9? Nå, okay. Jeg kan bare lige forklare her, okay. Så første, som du kan se her på grafen på skærmen, så er den faktisk kun talt med til og med kl. 9 i går, og jeg satte kun reklamer på kl. 8. Så det vil sige, her har jeg kun nået at få 30 visninger indtil videre, hvor jeg tjener penge på det. Og de 30 visninger har jeg tjent 3 kroner på. Så det er faktisk rigtig godt. Og det er også det, jeg kan se, at min CPM er faktisk 179 kroner. Det vil faktisk sige, at det er en CPM på 26 dollars. Og det er det her, som jeg også har sagt i min video, at når man laver videoer om økonomi og sådan noget til danske voksne mennesker, så ligger den typisk på mellem 10 og 30 dollars, og min er så 26 lige nu, hvilket er rigtig højt, og så det er jeg rigtig glad for. Det er faktisk det, der er det vigtigste. Så kan det være lige meget, at jeg kun har tjent 3 kroner. Men jeg ved, at jeg har en så høj CPM, så ved jeg, at når jeg kigger om 24 timer, så burde den altså være noget højere. Så lad os kigge om 24 timer igen. I går der var jeg inde og kigge, hvor meget jeg havde tjent på YouTube, for at se, hvor meget jeg tjente den første dag. Men jeg fandt ud af, at det kun var den første time, der talte med, så min første timeløn som YouTuber var 3 kroner. Jeg blev ærligt talt sådan lige et kort sekund lidt bekymret, fordi hvis jeg kunne tjene 3 kroner om dagen, så skulle jeg godt nok lave mange videoer for mange visninger, for at jeg nogensinde kunne tjene penge på det. Men heldigvis, nu er det gået 24 timer siden sidst, så vil jeg lige prøve at se, om tallene er kommet ind nu, så jeg kan se, hvor meget jeg tjente den første dag, jeg var på YouTube. Okay, lad os prøve at kigge i YouTube Studio. Så jeg skal lige sige, nu er tallet kommet frem på skærmen, men jeg gættede i går på, at jeg ville have tjent 127 kroner min første dag som YouTuber. I kan lige få lov til at se her først, om jeg har tjent mere eller mindre. Jeg kan i hvert fald se på reaktionen, at der kan nogle smil. Men man kan ikke se det nu. Okay. Okay, man skal lige gå herhen. Okay. Nu tror jeg, jeg kan se det. Her er det tredje tal. Der er stadigvæk smil. Okay, 111 kroner. 111 kroner, jeg skal bare se. 108. Så man kan også se her, at tirsdag den 28. april, der tjente jeg 3 kroner, som jeg så i går. Jeg kan se, at min CPM er faldet til 127 kroner, i stedet for 180, som den var på i går. Så 127 kroner, det er sådan en CPM på 18-19 dollar. Det er stadigvæk ret godt, vil jeg sige. Det kan vi godt leve med. Så jeg har haft 1,6.000 afspilninger og tjent 111 kroner. Så min første dagsløn som YouTuber er, ja, 108 kroner onsdag den 29. april 2020. Prøv lige at holde den langt. Og det kan jeg også bruge til en thumbnail måske. Det var det, jeg tænkte. Nu er der gået et par måneder, siden jeg blev YouTube-partner, og min indtjening den har fortsat med at stige. Jeg fortæller senere i videoen præcis, hvor meget jeg har tjent her i mine måneder på YouTube. Så min indtægt i maj måned var de her 4.100 kroner, og hvis vi ser på juni måned. Men når man så er blevet YouTube-partner, hvad skal man så egentlig gøre for at tjene penge på YouTube? Jo, det viser jeg her. Vi er nu hoppet en tur ind i YouTube Studio, hvor man kan se sin analytics herunder sin omsætning. Hvis vi hopper ind på mine videoer, så det første jeg gjorde, det var faktisk at markere alle videoer, trykke flere handlinger, trykke rediger, gik ind i indtægtsgenerering og sætte indtægtsgenerering til. Nu har jeg sat det til på alle mine videoer, men hvis vi lige bare tager en enkelt video, så kan vi eksempelvis tage den her, hvor man kan op ind på den via dollartegnet. Her kan du se, at jeg har sat indtægtsgenerering til, og jeg har slået alle annoncetyper til. Jeg tænker, at jo flere reklamer, jo højere indtjening, så derfor har jeg slået alle sammen til. Faktisk betyder det her ikke, at der kommer fyldt med reklamer over det hele, fordi der er flere faktorer, der påvirker reklamerne. For det første, så skal der være nok annoncører til at udfylde alle reklamespottene. Så det her, det betyder faktisk ikke, hvor mange reklamer, der kommer. Det betyder bare, hvor mange reklamer, jeg vil max tillade, at der kommer på videoen. Så skal de jo selvfølgelig blive udfyldt. Så derfor kan det sagtens være, at du ser en video, der er sat fyldt med reklamer, men at du ikke ser nogen som helst videoer. Enten fordi der kan være nok annoncører, eller det kan også være, at du har set flere af mine videoer, og så vil YouTube begrænse mængden af reklamer for at gøre det mere udholdeligt at se en kanal. Fordi YouTube, de samler faktisk også de her data op, så hvis de ser, at en bruger tit bare hopper væk fra videoen eller skifter kanal, når der kommer mange reklamer, så vil YouTube automatisk begrænse mængden af reklamer.
reklamer til deres seere, for at sørge for, at brugeren bruger længere tid på deres platform. Derfor har jeg altså sat alle sammen til, og faktisk gør det egentlig bare sådan default, fordi du kan også gå ind i den her midt i videoen, hvilket er en mulighed, når du har 10 plus minutter lange videoer. Og der har YouTube altså automatisk indsat de her reklamer. Der kan du se, at den faktisk siger potentielt 5 reklamepauser, hvilket er rigtig meget, men jeg tvivler på, at de fleste faktisk vil få 5 reklamepauser. Eventuelt skriv en kommentar, hvor mange reklamepauser du har fået på den her video, så sørger jeg for at skrive en kommentar med, hvor mange jeg har sat ind, så kan vi eventuelt sammenligne tallene. Men det er altså det, du skal gøre, når du har fået din YouTube-kanal godkendt. Så skal du sætte indtægtsgenerering til på dine videoer, og sørge for, at du har tilladt alle de reklamer, du nu gerne vil have på dine videoer. Du kan også sagtens tilføje flere manuelle reklamepauser, hvis du gerne vil have flere eller færre reklamepauser, end YouTube automatisk foreslår. Når du så har sat dine reklamer til, så er det, man kan hoppe ind i Analytics og se sin omsætning. Den har sin egen fane her, der dukker op, når man bliver YouTube partner, og der kan vi se, at de seneste 28 dage har jeg tjent 5.700 kroner. Det er lige kort bevist nu, det er det tal, der hedder CPM, der står for kost per mille eller kost per thousand. Det vil sige, hvad koster det for en virksomhed per 1000 visninger, de får på deres reklame. Du kan se, at i øjeblikket der ligger min på 72 kroner. Det vil sige, at virksomhederne de betaler til Google 72 kroner, for at de kan komme på mine videoer. YouTube tager så 45% af det, og jeg får de resterende 55%. Så får jeg ca. 40 kroner per 1000 visninger. Det vil sige, at har jeg 10.000 visninger på en dag, så tjener jeg 400 kroner. Det er kun de indtægtsgenererende afspilninger, der genererer en CPM. Derfor vil du også se, at du har flere totale visninger, end du har indtægtsgenererende afspilninger, fordi hvis der er nogen, der ser annoncevideoer før videoen, de skipper, så tæller det ikke med, har jeg hørt. Og hvis der er nogen, der har set flere af dine videoer, så er det ikke sikkert, at de får annoncer på alle sammen. Og det kan også være, at der er folk, der bruger adblocker, så der slet ikke dukker nogen annoncer op. Så det er altså ikke alle dine afspilninger, der vil generere dig penge. Men det er altså sådan, du sætter reklamer på dine videoer, og sådan du tjekker, hvor meget du har tjent på dine videoer. Der er også en masse andre ting, man kan kigge herinde. Du kan kigge på dine forskellige videoer, og du vil kunne se, at de har forskellige CPM'er. Men først, lad os lige se på, hvad der faktisk påvirker CPM, og hvad du kan gøre for at få en højere CPM og tjene flere penge på YouTube. Det vigtigste, du skal forstå omkring CPM, det er, at det er et mål for, hvor meget virksomheden er villig til at betale for at få deres reklamer vist på dine videoer for din målgruppe. Med det i mente, så er der altså flere faktorer, der påvirker din CPM. Den første, det er emnet og indholdet af din kanal. Det hænger rigtig meget sammen med toeren, så den nævner jeg faktisk lige med det samme. Det er nemlig demografien af dine seere. Fordi det, som du laver video omkring, altså dit content på din kanal, det påvirker, hvem der ser dine videoer. Forestil dig, at du laver gamingvideoer til børn, og det er måske primært folk, der i ulandet, der ser de her videoer. De har altså en meget lav købekraft, og derved en lav CPM. Men forestil dig, i stedet for at du laver videoer måske omkring aktier, investeringer, eller ny elektronik, eller nye biler, der er henvendt ældre personer med mange penge til at købe de her produkter, eller bruge de her services. Det vil virksomhederne betale flere penge for, at komme ud med deres reklamer på de videoer. Så tænk over, hvilket emne du har på din kanal, hvad er det for noget indhold, og hvem ser dine videoer. Kort sagt, jo rigere mennesker generelt, altså ud fra deres demografi, jo flere penge vil virksomhederne betale for at komme ud på de her videoer. Jeg giver også lidt mere indsigt omkring det her med emne og demografi, og hvordan det påvirker indholdet, og nogle tips til, hvad man kan gøre for at få en højere CPM. Men hvis vi fortsætter ned ad listen, så er der også videoens varighed. Det hænger meget sammen med nummer 4 også, der er nemlig antallet af reklamer. Fordi jo længere tid, at folk de bruger på dine videoer, jo flere reklamer kan de få vist, og jo flere penge betaler virksomhederne, for de selvfølgelig betaler flere penge, jo flere reklamer, der bliver vist. Man skal selvfølgelig også huske på, at en ting er den her side, det er CPM, men den anden er visninger. Så det kan godt være, at du kan få en høj CPM, men har lavet visninger. Du skal selvfølgelig føre for at finde den bedste balance, hvor du får det bedste af begge verdener. Høj videovarighed. Det er nemlig også med til at booste dine videoer i forhold til, at YouTube de sender mod til flere. Så det er altså rigtig vigtigt, at du har en høj gennemsnitlig visningstid på dine videoer. Derudover så er der også tags på dine videoer. Det her er et tip, jeg har fået fra en anden YouTube-kanal, nemlig at du kan gå ind på Google Keywords, som er det værktøj, som virksomhederne bruger. Her kan du søge på forskellige keywords og finde ud af, hvad det koster for virksomhederne at komme ind på de her keywords. Det her kan du så bruge omvendt og nemlig målrette dine keywords, dine videoemner, dine beskrivelser til at gå efter de højst betalte keywords og derved øge din CPM, fordi at der er høj konkurrence
og en høj pris på de her keywords og for at få annoncer på dem. Det gør jeg selv, når jeg skal finde tags og finde video der, så går jeg ind på Google Keywords og prøver at finde ud af, hvad for nogen der er den højeste konkurrence på, og hvilke virksomheder betaler mest for at få vist deres reklamer på. Til sidst så er der også årstiden, fordi virksomhedernes budgetter er selvfølgelig afgørende for din CPM. Når der kommer coronakrise, så skruer de ned for marketingbudgetterne, og derfor er der også mange, der her på YouTube har kunne se for tiden en faldende CPM. Hvorimod at f.eks. ved juletid i december, der er der for det første rigtig mange, der gerne vil have deres annoncer ud, fordi at de ved, at nærmest alle folk i hele verden bruger penge på grund af jul, julegaver osv., og at tit der har deres virksomheder ligesom et markedstænkt budget, de regnskabsmæssige årsager gerne skal have brugt det hele af, inden man går ind i et nyt regnskabsår. Så derfor vil man også på YouTube tit se, at der er rigtig høj CPM i december måned. Så der er altså rigtig mange forskellige faktorer, der påvirker din CPM, men hvad kan man så gøre for at øge sin CPM? Du kan selvfølgelig fokusere på indhold, der giver en høj CPM. Og hvad kan det fx være? Jeg har undersøgt det en del selv, og hvis man ser på sådan noget som gaming og vlogs og livsstilskanaler, så for eksempel Imrans kanal, som laver lidt blandet madlavnings- og vlogvideoer. Han har en CPM på mellem 2-4 dollars, det vil sige ca. 15-30 kroner. Det vil sige, at er i den meget lave ende af CPM-skalaen. Og det er der altså rigtig mange på YouTube, der tjener den her CPM, fordi de laver de her klassiske vlogs, underholdningsvideoer, der er nået til en meget bred målgruppe, men de kan potentielt også få rigtig, rigtig mange visninger. Så indtjeningsmæssigt kan man altså godt tjene mange penge med en lav CPM, fordi man får mange visninger. Hvis man så kigger på nogle andre brancher på YouTube, så ser man faktisk, at sådan noget som skønhed og makeup, de tit har en lidt højere CPM, måske er på 7-10 dollars eller 50-70-80 kroner, fordi at modebranchen og de her make-up bureauer faktisk gerne betaler mange penge for at komme ind på YouTube. Man ser det også med videoer inden for biler, teknologi, elektronik, at de har en rimelig høj CPM, fordi de også er henvendt et købestærkt segment, der skal ud og have deres nye gadgets. Der hvor man ser de absolut højeste CPMs i min erfaring, det er netop når man snakker om sådan noget som økonomi, penge og investeringer, ligesom her på kanalen. Som du kan se, så ligger min CPM på mellem 70-100 og helt op til 180 kroner, og andre kanaler, jeg har undersøgt, der har deres CPM ligget på enten 70 kroner, 90 kroner, 180 kroner er den anden kanal, der har ligget på, og nogle af de internationale, det ligger også på de her 16-20 dollars, altså det her 70-150 rækkevidde CPM. Så det er altså en rigtig høj CPM, som ligger i den højeste ende af spektrummet. Derudover kan du også sørge for, at dine videoer de er mindst 10 minutter lange, fordi at du kan sætte flere reklamer ind i dine videoer, og det giver altså også helt automatisk en højere CPM, givet at dine videoer selvfølgelig bliver set, og dermed reklamerne bliver vist. Altså det allervigtigste, det er selvfølgelig at bare sørge for at lave godt content, så folk vil se det, og folk kommer igen, og som du synes er sjovt at lave. Det er selvfølgelig det vigtigste. Men du kan selvfølgelig bruge de her ting ligesom til at tænke lidt over, okay, hvem er målgruppen af de her videoer, og kan jeg bruge nogle tags fra Google Keywords, der kan øge min indtjening? Fordi du kan sagtens tage en helt bestemt specifik video, tweake dine tags, tweake din beskrivelse, tweake din thumbnail, og så kan du altså være med til at øge din CPM, selvom det er den helt samme video, der taler om. Du kan også snakke om de keywords i videoen, fordi YouTube de bruger både titel, beskrivelse, tags, det der bliver sagt i videoen, til at, ligesom at få en masse metadata, som i sidste ende er med til at basere, hvad for nogle annoncer, der kommer ud fra hvilke virksomheder på hvilke videoer. Men ja, tænk over, hvad din videos indhold og målgruppe er. Optimer dine tags og beskrivelser. Lav lange videoer med lang visningstid. Og sørg bare for at producere noget godt content, som du synes er sjovt. Og så vil andre helt sikkert også finde det underholdende, interessant, sjovt, lærerigt, eller hvad det nu er, som du fokuserer på din kanal. Men hvor mange penge har jeg så tjent på YouTube? Som du har set tidligere i videoen, så tjente jeg henholdsvis 3 kroner og 108 kroner på mine to første dage. Det var i slutningen i april, og samlet i april på 3 dage, der tjente jeg 181 kroner. Hvis vi ændrer grafen heroppe, kan vi også se, at i april, der tjente vi henholdsvis 3 kroner, 108 kroner og små 70 kroner. Med en gennemsnitlig CPM på 131 kroner, og 2.500 visninger. Maj måned var den første fulde måned som YouTube-partner. Der faldt min CPM en del med 34% ned til 86 kroner. Det kan der være rigtig mange årsager til, men formentlig skyldes det, at jeg bare har fået et meget større publikum, et meget bredere publikum, som gør, at mine annoncer bliver mindre målrettet, og der bliver større variation i annoncerne. Der måske nu begynder også at være annoncer om sko og tøj,
og andre ting, hvor virksomhederne bare betaler en lavere CPM for deres annoncer, fordi jeg lige pludselig har fået meget mere reklameplads på min kanal, og dermed er der flere muligheder for, at flere annoncører kan byde ind. Det er i hvert fald sådan min hypotese i forhold til, hvorfor at min CPM er faldet, fordi jeg har fået mange flere visninger i maj måned, end jeg tidligere gjorde. Du kan se, min estimerede indtægtsgenererede afspilning er steget med over 1000%. Så min indtægt i maj måned var de her 4.100 kroner, og hvis vi ser på juni måned, der ikke helt er forbi endnu, der er min CPM altså faldet en smule igen, men min afspilning er også næsten fordoblet endnu en gang, og min omsætning er op på faktisk næsten 6.000 kroner. Det vil sige, at for juni kommer min omsætning nok til at vækste med omkring 50% i forhold til mig, hvilket jeg er super glad for. Det, der også er ret sjovt at se på, det er at kigge på ens videoer med størst indtjening. Hvis du kender Pareto Principle, så er det, at 20% af din indsats genererer 80% resultaterne, og det er faktisk også meget sandt for mine videoer. For hvis vi kigger min indtjening, så har jeg faktisk fået 20% af min indtjening fra én enkelt video. Og jeg har altså rigtig mange forskellige videoer. Men der er simpelthen én video, der har fået... What? Har den fået 40.000 visninger. Altså, mange her visninger har han ikke fået andre. 32.000. Hvorfor står der 40.000? Men ja, det vi kan se, det er, at der er rigtig stor forskel på videoerne. Ens indtjening, det er jo selvfølgelig et produkt af antal visninger og CPM'en. Så mange visninger giver os mange penge, men CPM'en er også meget forskellig, og det er faktisk det, jeg synes, der er sjovest at se på. Fordi du ser herovre, så har min mest indtjenende video en CPM på 60 kr. Men hvis jeg kigger lidt ned ad listen, har jeg en anden video, der har en CPM på 166 kr. Så det vil sige, at jeg faktisk får 3 gange så meget per visning for hver person, der ser den her video. Hvis vi kigger på for eksempel de her to videoer, så har de tjent 211 kroner på 2.000 visninger, mens den her video har tjent 227 med næsten 8.000 visninger, fordi CPM bare er lavere. Og det tror jeg har meget at sige, at Jonas Højmark-videoen er en meget bred video, appellerer til en bred målgruppe, genererer så mange visninger, men min aktiehandel for begyndere, det er en meget specifik video, der er måske en mere snæver målgruppe, og en stærkere købekraft blandt seerne, og mere fokuseret på emnet omkring aktieinvesteringer. Så den behøver altså ikke at få lige så mange visninger for at generere den samme indsigt. Og hvis man kigger ned ad listen, så ligger mange af mine videoer på mellem 50 til små 200 kroner i CPM på det højeste. Og det man også ser, det er, at de videoer, der er under 10 minutter, det er f.eks. den her, den har en CPM på 50 kroner, fordi den netop har færre antal reklamer. Den har nemlig ikke de her reklamer midt i videoen. Og så er også noget meget mærkeligt, så ser vi lige her en gamle videoer på 45 sekunder, der har en CPM på 432 kroner. Jeg vil virkelig gerne vide, hvad annoncerne er for den her. Måske hvis jeg går ind og ser videoen, hvad for en annonce får jeg op? Kia? Måske er det Kia, der betaler rigtig mange penge. Det ved jeg ikke, men den har i hvert fald en sindssygt høj CPM. Men igen, jo færre datapunkter, jo større udsvinger det være ens CPM. Men det er altså kort sagt min indtjening her på YouTube. Jeg vil fortsætte med at lave de her videoer, hvis det er noget, du synes, der er interessant. Jeg har faktisk også i min seneste månedsrapportering prøvet at lave et forecast på, hvor meget jeg kan tjene på YouTube i fremtiden. Og hvis min indtjening fortsætter med at stige med 50%, så vil det eksplodere. Det må vi se, om det gør. Jeg vil i hvert fald fortsætte med at forsøge at skabe så meget værdi og lave så mange videoer som nu muligt her på YouTube. Men jeg er i hvert fald bare super glad for, at du har set med. Jeg håber, du kunne bruge de her tips til noget. Jeg håber, du har lært noget omkring YouTube og YouTube indtjening. Måske du har fået motivation eller inspiration til at starte på YouTube selv. I så fald så er du altid meget velkommen til at skrive til mig og skrive din feedback her i kommentarfeltet. Giv som altid rigtig gerne videoen et like. Det hjælper mig og min kanal med at nå til endnu flere, og du kan også vælge at subscribe til min kanal, hvis du ikke vil gå glip af videoer om pengetips, der udkommer 3 gange om ugen. Tusind tak, fordi du har set med, og vi ses snart igen her på kanalen.